Hvad kunne tage min siger? I dag er jeg joinet af kendspiller til noget mere Feed the Beast Horizons. Yeah, hurra. Jeg tror lige, jeg er gået og begår selvmord. Det gør vi alle sammen en gang imellem. Ja, vi, og så bliver vi lige ledet op igen en gang imellem. Kan man det? Det er kun en gang imellem, man bliver ledet op. Det er, når værguderne er søde mod en. Men værguderne hvad? Du vil se for meget tv. Har jeg så meget tv? Jeg har næsten ikke set noget tv. Du vil se for mange reklamer, så undskyld. Jeg har næsten ikke... Jeg har set... Jeg har set alt for mange reklamer på YouTube. Okay. Det var en helt anden ting. Ja. Er det ikke? Nej, det ved jeg godt. Din mor. Din far. Din creeper. Hey. Au. Jeg sulter. Jeg har fået en kokosnød. Æd min kokosnød. Okay, jeg har to vandkander nu. Okay, Har du nogen frø, så vi kan altså få noget? Jeg har ikke nogen frø, men jeg skulle lige til at sprænge mig selv i luften. Hey creeper, spis min kokosnød. Så dræber den mig engang, møg creeper. Jeg står og banker en creeper i hovedet med en kokosnød. Og så dræber den mig engang. Nu vil jeg bare drukne. Jeg udforsker havet. Imens jeg drukner. Blop, blop, blop. Blop, blop. Jeg burde virkelig lave en kiste til at have mine ting. Du kan komme over og låne hos mig, hvis du vil. Altså, jeg vil sige, vi har fået lavet en forholdsvis god start. Første episode, 2-4 diamanter hedder det. Diamanterne. Ja, dem har jeg stadig. Godt. Jeg skal bruge for at lave... Jeg skal bruge 12 jern. Okay. Har du 12 jern? Må lige spørge? Nej, jeg har kun 9. Må lige spørge om noget? Ja, selvfølgelig. Du vil have overhovedet ikke lyst til at lave Tinker's Construct? Jo, jeg er i gang med at gøre sådan, at vi kan lave det. Nå, godt. Men jeg lige en lur. Overraskende. Host, prosit og prost. Okay, jeg kommer lige over og se, om du har nogle gode ting, som jeg kan låne til at lave. Nå, er det der, du bor? Nice. Jeg skal ikke din pind. Hvad er du? Nice. Ej, du har en masse gode ting, jeg kan jeg kan bruge, jeg kan låne måske. Ej, du har redstone, det nummer jeg. Du skal ikke tage mine ting. Var det et edderkoppe, jeg så der? Kenneth? Au, okay, du får den tilbage. Undskyld. Kom nu, giv mig mine ting. Altså. Okay, det var det hele, jeg havde regnet med, du kommer og give mig halvdelen. Det vil jeg også. Men så lader jeg mærke til, at jeg ikke har meget lignende tilbage. Men husk, du må gerne låne noget. Du skal bare spørge pænt. Hvad er dit fede sige? Hvem noget redstone? Ja, selvfølgelig. Ej, det var den bedste parodi af os to. Nu kan jeg høre. Jeg har også kun hørt den der. Au. Jeg prøver lige at få noget. Jeg går lige og smadrer noget. Jeg er ikke så god til at ramme. Jeg smadrer græs. Hvis du laver en... Jeg henter en super græssmadder til dig. Græssmadder 2000, har du nogensinde hørt om den? Kun i min drøm. Okay, jamen jeg laver en græssmadder 3000 til dig. Men er billigt materiale, den har findes, ikke bedre. Den findes ikke engang. 2000 er den helt nyeste version. Har du hørt om det, man kalder en sikkel? Det mener du ikke. Nej. Jeg har virkelig brug for noget mad. Der er nu, man laver den her. Kan man ikke lave den af sten? Hvor er det den? Nej, jeg ved ikke, hvad fanden du laver. Nu kommer jeg til at give mig en. Fæsent. Okay, jeg laver den af tre. Jeg gider ikke. Har jeg noget flint? Nej, ikke noget flint. Jeg har vi noget træ. Ja, lige om det kommer først ud med en gave til dig. Så er der postbud. Eller hvad man siger, hvor du henne kan. TP... Minishadow hedder det. Minishadow, her. Kenneth? Vær så artig. Er det rigtigt?
Okay, jeg har ikke plads til den åbenbart. Hvad skal jeg smide ud? Den der. Og Nej, den det er her, ikke det. den, det må du, du må selv finde ud af, hvad den gør. Den er smart til at hakke græs, skal jeg sige. Jeg kan kun se, jeg, jo, ja, men den er også god til at hakke blade på træ og sådan noget. Ja. Jeg skal lige ud og lede efter noget mere græs, vi kan hugge. 5 timer senere. Vi skal bare have et frø, så kan vi gro det. Jeg Jeg skal finder bare have nogle æbler nu. æbler, de er lyse. Og skørt af mig. Og hvad, vi er bare landet i mega bambusland. Det er dig, det er din skyld. Det er godt. Bambus, det er ligesom sticks. Bare sticks, man kan få hurtigt. Der er noget radise eller sådan noget. Og noget sugarcane, det tager jeg også med mig. Og en Desert Nova til Ars Magica. Ars Magica! Okay, jeg går bare i det gang med det, jeg var i gang med før. Ja, hvad så, hvad, når du er i gang med at lave operation. Den? Operation, prøv at få noget til at plante. Prøv at plante noget. Jeg har en masse ting, du kan plante allerede. Er det for at lave mad? Ja. Altså, ja, jeg vil dø, altså her. Ja. Altså, det er vist på grund af dig. Eller, kun på grund af dig. Okay, jeg skal lige se, om jeg kan lave det med den her. Kan jeg lave stok? Okay, hvis du har 4 jern, skal vi se hvad ellers. Hvis du har 4 jern, og hvis jeg må låne 4 jern, kan jeg lave dig en masse mad. Ja, jeg har givet tid nu til de der trollerier og alt det der, så. Okay, jeg kommer forbi og låner 4 jern. Jeg fik et normalt frøkant. Og jeg tror jeg også, jeg fik... Nej, det var bønner, jeg fik. Det var ikke chili. Jeg fik agurk. Mit liv er reddet. TP. Mini Shadow. Men, hvad laver vi? Her. Her er agurk. Sugarcane. Er vi tæt på huset? Må jeg låne vandkanden? Ja. Fjerne lidt der jordbærfrø. Hvor man den kan, der man kan. Og til jer, der ikke ved, hvordan den kan er, så speeder den. Så speeder den, hvor hurtigt man kan gro ting op. Hvor meget det der essence over har du, fordi at... Så kan vi allerede begynde at lave nogle... Hvad er det her? En eggplant. Hvad kan man bruge den til? Hey, ja, du kan spise den. Må jeg lige låne 4 jern af dig? Jeg tror du var rig og alt det der. Ikke rig på jern. Okay. Har du det på dig, jernet? Jeg bytter det for et æble. Og for... du får også noget masse... Åh, tea leaves. Jeg fik tea leaves. Du får en masse mad, hvis jeg lige må låne 4 jern. Jeg skal nemlig bruge okay. til at lave mad. Luksus. Ses en anden dag. Ha' det godt. What? Ej, jeg henter lige noget med. Hvor langt er det lige gået fra vores hus? Ikke så langt. Nej, ikke så langt. Men hvorfor laver vi ikke farmen herovre på vores side? Det ved jeg ikke. Jeg var her, så... Ja, smart nok. Okay, det her tager evighed at lave det her. Det er fordi, det er Palms Harvest Craft. Deres frø, de går ikke helt så hurtigt. Men bare roligt, lige om lidt skal du se. Er en eggplant kan jeg lave, der er 3 stykker mad, som giver 1,5 mad. Jeg er god til det her madcraft. Jeg har stort set ikke lavet andet. Madcraft. Skal vi lige sove? Har du din seng på dig? Nej. Kan du ikke bare sove selv? Nå jo, det er rigtigt. Jeg kan bare sove selv. Kan jeg lave noget bambu shots? Ja, det kan jeg godt. Radiser kan jeg også godt. Æggeplanter kan jeg også godt. Det kan jeg vist også godt. Ja, så har jeg en masse mad til os. Jeg sover lige først.
Mest outround. TP mini shadow. Hey, skal du have noget mad? Lidt hoppet i vandet. Okay. Vær så artig. 15 stykker mad. What? Og hvor har du det fra? Jeg har lige lavet det. Hvordan? Det er lækkert, ikke? Oh, det er faktisk... Det er god mad, det her. Ja, ja. Og det er ikke engang det bedste. Mads, hvad er det? Mads, det kommer tættere på. Det er en mand af elementet. Dræb det. Den skyder laser efter os. Det kan du lige, ikke? Lasersvin, jeg dræber dig. Åh, nej, jeg er nede i vandet. Lort, lort, lort. Lad mig komme op. Jeg har en mand med laser. Jeg har dræber en mand med laser. Ah, tag den. Det kan du... Fucking få, mand. Hvad du gerne vil opnå med det der? Okay, det der må du gerne skulle dræbe. Ah, shit, mand. Det skubber mig ud. Gå væk med dig, det dumme for. Det går væk for. Jeg tror egentlig, jeg burde være nede af mine. Burde jeg, ikke? Jo. Jeg burde nede af gud. Skal jeg lære dig, hvordan du laver den hemmelige ingrediens? Eller hvordan du laver det der mad? Man kan ikke lave det af jordbær, åbenbart. Mystisk. Har du noget essence på dig? Ja. Må jeg så ikke lige låne en? Jeg tror nok, jeg har noget essence. Jeg har essence dust. Må jeg låne en? Fordi jeg skal kun bruge en. Tag det hele, mand. Det sparer for noget plads. Hvor meget har du lige? Ej, nu, jeg bliver ved med at komme til spawn, men... Det må jeg skal klikke R. Jeg ved godt, jeg godt bare kan gå ind og ændre det, men jeg får dogen til at gå ind og ændre det. Du havde crafting table lige her i nærheden, ikke? Det tror jeg nok, jeg havde. Bare have mine agurker. Giv mig mine agurker. Nå, jeg smutter lige. Ses en anden dag. Jeg hakker bare lige lidt træ her, så kan jeg lave... Så kan jeg lave jord... Så skal vi bare have... Vi skal bare have fire spande vand, det er alt, jeg skal bruge. Så kan vi lave uendelig masser af clay. Sådan der. Hej, jeg har ikke noget frø. Jeg skal lige have et frø. Åh, nu lader den tilbage, lort. Så det fungerer på den her måde, at jeg laver man laver det her weak essence. Der, din ægplante er groet. Må jeg lige... Jeg låner lige det ene af de her frø. Jeg skal lige bruge det. Jeg har tænkt mig at lave et automatisk en automatisk farm. Mm-hmm. Når vi får nok jern, altså. Vi skal seriøst skaffe mange ressourcer i det her. Det er det eneste, jeg synes, der er kedeligt. Det er starten på det her. Og hvis man bor i en magic forest, ikke også? Så kommer der monster konstant og siger, goddag, mit navn er Mr. Super Duper Enderman, som spawner gravel på dit hus. Og tager dine blocks af huset. Det er så mæs. Enderman gør der ikke noget. Jo, den gør. Her, Earth-tiskerne. Hvad? Tada. Hvad er det der? Det er jordfrø. Det er halvdelen af det, vi skal bruge til at lave clay. Okay. Du skal lige plante dem, okay? Det gør jeg også. Og der planter også det her løg, jeg har. Det, man får hurtigt mad, gør man, ikke? Jo, på den her måde her. Men også bare, altså du har også godt set, hvor meget har du spist af dit stok. Og bare så det her, det er kun det her, vi spiser. Så er din earth element crop er vokset ud nu. Okay, du smadrer den bare og planter den igen. Jeg går ned og miner til for os, så. Ja, gør du det. Jeg tænker, altså vi bliver nødt til at ligesom sådan sprede vores del, eller være effektiv på hver side. Hvis du farmer, så giver det ikke så meget mening, at vi begge to står og farmer, når vi mangler jern, vel? Hvis du kan se, hvad jeg mener. Du kan nok ikke se, hvad jeg mener. Det vil faktisk være lidt mærkeligt. Hvordan ser essence ud, der er frøene? Essence frø? Jeg skal mange frø, der er. De er sådan... Den er sådan grøn. Sådan lysegrøn en. Jeg tror ikke, jeg fik nogen frø ud af det.
Jo, du skal have fået et frø. Det er lysegrønt. TP Mini Shadow. Har du ikke et lysegrønt frø? Jeg fandt det. Planter det igen. Ægplante, ægplante. Skal jeg lige lave... Nej, jeg har lige sat alle mine to ting til at lave de her ægplante mad med. Okay, witchery plants, den behøver du ikke plante, for det er ikke mad. Bare så du lige ved det. Og i morgen skulle jeg det er faktisk drøm. Ja, det er bare sådan en animation og vandet. Så i morgen skulle jeg ikke, at jeg ikke lige har sat min view distance lidt op. Det er bare fordi, at når vi ikke render rundt og skal lave noget, hvor vi skal have brug for at se langt, så giver det ikke så meget mening at have den sat op. Fordi min computer er alligevel så dårlig, så... Ja, jeg kommer bare til at lægge, hvis jeg gør det. Jeg går ned og miner. Gør du det? Vi kan selv bestemme, hvad vi skal have, hvad vi skal bruge til at power vores maskiner med. Altså, der er alle mulige generatorer, ikke? Den, jeg har i min singleplayer-verden, ikke også? Det er en lava-generator. No. Den, det vil sige, den laver strøm ud af lava. Man kan også lave en madgenerator og en... Jeg kan lige se, hvad vi ellers skal lave. Okay, jeg kan ikke finde at stave. Jeg kan sige her. En solgenerator. Okay, nu går jeg lige ind og gør sådan her. Det er ikke der. What options? Commands? Nej, det er ikke den. Options. Tools. Recipe mode. Okay. Så kan jeg se her. Sol, det lyder. Ja, der skal man bruge en hel blok af diamant. Potions generator. Culinary generator. Så man kan lave en masse forskellige generatorer i hvert fald, som kan få strøm på forskellige måder. Puh, så videre. Ja, det er varmt, hva'? Ja, der er helt vildt varmt lige for tiden. Der er næsten så varmt som i Frankrig. Det er helt vildt. Jeg glemmer at tage mine fakler med. Lord. Lord. Hvor fanden er det egentlig, jeg har sat det sted hen? Hvor fanden er det der for noget? Okay, det sted kan jeg godt huske. Jeg prøver lige at finde, hvor fanden jeg er henne. Okay, der er jeg. Og ved siden af, at der er du. Og jeg skal lige sætte nogle kister. Og mine kister der? Nej, jeg skal sætte nogle kister. Nu skal du sætte noget af kisterne. Du kan eventuelt, hvis du kommer ned, så kan du komme med ned og mine. Fordi jeg tænker lige nu, nu har vi fået mad, så nu kan vi bare mine derudaf. Ja, altså. Ja, okay. Lige nu skal jeg bare lige have en kiste. Jeg tænker, vi laver en... hvad er det, man kalder det? Man kalder det en... Altså, vi laver den mest effektive mine. Man kan lave sådan en... vi shaft. Ja. Ja, Sofia, har du nogen diamant eller hvad, jernhak? Ja. Flere diamanter. Skaff din egen. Er du interesseret i lidt diamanter måske? Okay, ja. Jeg skal faktisk bruge flere diamanter. Diamants. Jeg vil bare gerne, altså jeg har ikke brug for diamanterne lige nu. Jeg vil bare gerne have den her herover. Det her vil jeg gerne have. Au. Okay, jeg skal nok bare tage det her, okay. Så kan du bare tage det op, ikke? Yes. Der er en til kende. Der var kun én diamant her. Der er nok lidt... Der er lidt flere her. Diamanter her, kendt. Det du leder efter er lige der. Tak. Har du noget træ på dig, jeg lige må låne? Yes, 4 diamanter. Jeg har ikke rigtig noget. Faktisk så var jeg lige ude to for at få fat i noget træ. Har du bare 2 sticks? Nej, jeg har ikke en eneste stick. Jo. Jeg er ikke nok til at lave en stick. chok. Prøv at se, jeg var lige ved at gå ind i det her. Okay, det er jeg ikke. Der var bare... redstone. Åh, jeg har faktisk også æbler. Jeg har faktisk rimelig meget mad nu.
Jeg skal, hvad skal jeg gøre med det her? Ja, man får hurtigt mad, når man laver de her. Hvis man kender den rigtige måde at lave mad på, så får man hurtigt mad. Altså det her mad, jeg lavede, ikke? I starten af min verden, der sultede jeg hele tiden, fordi der spiste jeg kun bøffer og sådan noget. Men bøffer, det skal vi bruge til at lave cheeseburger og sådan noget, så dem skal vi endelig ikke spise. Jeg skal bare se, det gode mad, man kan lave, ikke? Også for eksempel en cheeseburger, den mener jeg, laver sådan, giver sådan 6-7 mad eller sådan noget. Mm. Hvis du eventuelt lige går op og hakker, skaffer noget træ, kommer du så ned igen, fordi jeg vil gerne... Nej, jeg skal lave en kiste, som jeg var i gang med, til at se over diamanter. Mm. Det giver meget god mening. Altså, jeg har ikke engang mine, min egen mine, så... Jeg tror også snart, vores miner løber sammen. Åh, kadmien op. Hver gang jeg begynder at grave lige ud, så kommer... Eller hver gang jeg begynder at grave sådan en vej, så kommer... Okay, det er åbenbart net. Så jeg sover i din seng. Okay. Min shadow is sleeping now. Jeg kan godt lide, at det ikke er alle, der behøver at sove. Kan du ikke sådan lige sende en sende bare 2 sticks ned til mig? Suck my fat peep. Okay, det er jo et børneprogram, ikke? Så. Det var et børneprogram. Velkommen til programmet, som engang var for børn, men nu ikke er for børn. Nu er det for voksne, helst over 30. Ja, nu er du nødt til at slukke den Windows 98, så kom i gang, okay? Sluk Windows 98. Mm. 95, det kunne være det. Det ældste Windows, jeg har prøvet, det er XP. Jeg har prøvet 98. Shit, jeg har... Ej, for helvede. Nå, okay. Og jeg er måske undrer over, hvorfor jeg ikke tager det her Arcane over. Det er fordi, at det er lort. Eller jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til, hedder det. Det er sikkert ikke så dårligt endda, men det er over det hele, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til, så jeg tager det ikke. Arcane over. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden det var til. Det kan jeg nemlig heller ikke. Hvis vi snart fandt noget jern, tror... ville det være dejligt. Mm-hmm. Jeg ville være med at finde sådan tin og sådan noget, men det kan ikke bruge tin til så meget, når jeg skal bruge jern. Kan du ikke lige sende sådan en... Send lidt post ned til mig, sådan lige 2 sticks. Du kan TP til mig. Ja, okay, jeg TP til dig. Er du din mine? Nej, jeg prøver at få noget 3 her. TP min shadow. Et stykke 3, det nubber jeg. Et stykke 3, det nubber jeg. Perfekt. Ses. Tak for træet. Bitch. Bitch. Du er en rigtig bitch. Hvorfor siger du strand? Bitch. Bitch. No. Altså, hvad skal du bruge dine diamanter til? Genetik. Mm. Tre diamanter på en diamanthakke, og en diamant på en genetik. Lad være med at lave diamanthakke. Det gør jeg. Vi skal lave rubyhakke, det er lige så godt. Så sparer vi på diamanter, men diamanter er meget sjældne. Er ruby? Ruby og safir. Du ved godt, det der safir, du hakkede mig, ikke også? Jeg mener, det er lige så kraftigt som diamant. Man får bare mere af det. Jeg skal nok skaffe dig noget, som er lige så godt som diamanthak, så vi ikke behøver... Safir. Jeg har noget safir på mig. Mm. Man kan lave en safirhakke. Mm. Du kan lave... Safir pickaxe. Er den god? Jeg har lavet den lige nu. Den er... Ja, så vidt jeg ved, er den lige så god som diamant. Den er i hvert fald bedre end jern. Jeg er ikke helt sikker på, hvor god den er, men den er i hvert fald rimelig god. Den har styl. Mm. Nu kan jeg lige mine noget af alt det her. Kadmium og sådan noget. Se, der er det igen, det her dumme arkin. Der var tjen. Sådan der, nu har jeg fået nogle kiste. Vi skal have fundet noget jern, så vi kan begynde på Tinker's Construct. Altså, jeg har fundet jern, og jeg ved, hvor der er mere, men altså... Men hvis du har 12 jern, må jeg så ikke få det? Ja, når jeg får 12 jern, skal jeg få et stykke. Kan jeg få et stykke jern?
Tænk på alle diamanter, jeg har givet dig. Hvad for nogle diamanter? Jeg kan ikke huske nogen diamanter. Nej, jeg kan faktisk heller ikke huske nogen diamanter. Jeg kan faktisk godt huske nogle diamanter. De der, hvor mange diamanter har du fået? Nu 6 diamanter. Det er helt vildt. I min anden verden, der har jeg fundet sådan 4 diamanter i alt, og jeg har spillet rimelig lang tid. Injamore. Alt det her ReactorCraft, jeg aner ikke noget om det. Har du læst noget på ReactorCraft endnu? Jeg tror, jeg ved en lille smule. ReactorCraft? ReactorCraft, det tror jeg faktisk, jeg ved noget om. Det er faktisk en helt vildt fed en. Jeg tror nok, den gav dig adgang til at tage spawner op. Nej, det jeg tror nok, det er ReactorCraft. Det giver dig adgang til spawner op. Og man, jeg håber ikke, jeg møder nogle creeper. Det er rimelig godt dem træt af dem. Det kan jeg godt forestille mig. Du har ikke lavet andet end at dø af dem. Altså, den... Oh shit, et skelet. De creeper, skeletter de er værre end creeper. Når man ikke har noget udstyr i hvert fald. Oh shit, jeg har ikke noget udstyr. Okay, jeg skal lige heale. Mere guld. Og få det der lava til at forsvinde, fordi det er ret irriterende. Hvorfor har jeg ikke nogen blocks på mig? Du kan jo til mig. Nej, det har ikke... Okay, det er ret fristende, men... Jeg har en det hak til, jeg selv har hakket den. Oh shit, jeg kan ikke rigtig bruge det til noget der. Okay, nu går jeg. Ja, jeg går nu. Ja, nice. Hvor mange diamanter finder jeg lige? Hvor meget jern finder jeg lige? Okay. Jeg har fundet flere diamanter, end jeg har fundet jern. Hvor tit har du prøvet det? 3 gange? Nej. Jeg har ikke... Altså, jeg har fundet... Hvor mange diamanter har jeg fundet? Yes, baby. Indtil videre eller sådan noget. Jeg har kun fundet... This is stuff. 5 jern. Og det mener om, da jeg druknede mig selv, mistede alt min XP. Det er nok ikke så smart at drukne sig selv. Det behøver vi heller ikke længere, for nu har vi rent faktisk en ordentlig mad. Jeg drukner ikke mig selv. Bare så ved det. En ægplante, ikke også? Den laver 3 af de der mad. Blandt andet. Vi skal også have noget chili og sådan noget. Chili og sådan noget. Vi skal have chili og sådan noget. Husk at passe på, når du er langt nede, der er rigtig mange lavasøer i den her mod. Pakke. Okay. Kan jeg engelsk nu skal også skrive home? Nej. Ikke nu. Jeg kan godt slå det til, måske. Altså. Kommer lade den på, hvad vi vil. Altså, jeg tænkte på, at jeg gjorde det. Jeg forestiller mig, at vi gjorde det i starten. Altså, for noget, ikke? Men altså... Altså, jeg skal have noget obsidium. Kan jeg hakke obsidium med det her? Hvad for en? Safirhakken? Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad dens mining level er. Det står måske på den. Okay, men jeg vil gerne have noget obsidium. Det hele handler om. Så kan du komme i gang med dit nemlig, eller... Jeg vil bare gerne have noget jern, så jeg kan komme i gang med mit. Okay, nu skal jeg have noget vand. Der er noget vand der. Og 2 skeletter. Dødens pølse. Og hvad er det der for et skelet? Hvor meget jern har du fundet? Okay, jeg gider sgu ikke det her længere. Det kan jeg sgu ikke klare. Hvor meget jern har du fundet, støvsuger? Okay. Hold kæft, mand. Oh shit, Mads, det må ikke ske, det må ikke ske det her. Skal jeg tænke Peter? Tænk Peter, hvor fanden det også? Tænk Peter. Afstommer. Selvfølgelig, men jeg var døende. Undskyld. Jeg kan ikke se dig endnu. Hvor er du henne? Usynlig mand smider tilfældige ting efter ham, så han kan måske samle ham måske noget af det op. Åbner han af. Ja. Det skulle rigtig meget rigtigt, det der. Jeg kan høre vand. Det er bare mig, der drikker. Så drikker jeg også noget. Det er sgu godt nok skræmmende. Hvor fanden er det? Ja. Jeg skulle sige først, jeg fik ikke skrevet TB ordentligt. Var du sådan lige ved at dø? Hvor er du? Nå, det er du. Jeg skulle lige ved at dø, mand.
Jeg fik ikke skrevet TP, jeg fik skrevet 7 TP i stedet for skråstreg 8 og lava. Jeg tror, jeg har fundet en grotte, og jeg har ikke noget at bygge med. Jeg har fandt en grotte, det er da jeg var lige ved at dø. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Vi finder aldrig noget. Der er noget deep iron, du sagde, der var noget crap eller hvad? Hvad? Du sagde, der var noget, du havde fundet noget deep iron. Det er noget, du sagde, der var noget dårligt noget. Cadmium? Måske. Nej. Bare glem det. Du har fundet så meget, der er crap. Jeg har fundet meget, der er crap, ja. Jeg har også fundet noget, der er godt. Altså, jeg har fundet en masse guld, masse... Okay, jeg kan ikke finde vej. Er det den her vej, der er hjem? Skal jeg hjælpe dig op? Det er kun mig, der forstår mig i mine forvirrede minesystemer. De er til at lede forbipasserende vild... Nå, ja, okay. Okay. Det kan jo bare ikke hakke. Okay, jeg ved godt, hvordan jeg kommer op nu. Hvorfor er der cadmium over det hele? Det er sikkert, når man begynder at læse om reactorcraft, så er det sådan noget, man bare skal have, ikke? Men, eller når man begynder at skulle bruge reactorcraft. Jamen, jeg har set en video om reactorcraft. Mm. Det er... Jeg så det kun om, hvordan man, du ved, overclocked en spawner. Du kan tage en spawner op, ikke? Vi har sådan en speciel maskine, du skal sætte ved siden af den. Og så kan du sætte maskinen ovenpå, og så kan du overclocke den. Man skal selvfølgelig have strøm og alt det der. Jeg sover lige men igen. Reactorcraft er en del af Rotorycraft? Mystisk. Nå, Rotorycraft. Nå, okay. Det er lige ens. Ikke Rotorycraft, men Reactorcraft er... Han... Nej, Rotary... Jeg talte om Rotorycraft. Jeg troede, at Reactorcraft var Rotorycraft. På grund af, du ved det. Nå, ja, det er den der spawn-hack, eller sådan en spawner-hacker, eller sådan noget, hedder den. Ja. Jeg har læst om den. Jeg kan godt lave en til os, hvis det er. Jeg har ikke brug for det. Så kan du spawn. Okay, jeg fandt noget mere jern der, fandt noget aluminium der. Okay, jeg skal have noget deep iron ore, for det vil jeg gerne have. Deep iron ore, hvad er det? Det er jeg sgu ikke. Jeg fandt det nede i de mine. Jeg tror, det er noget... Jeg håber, det er noget godt. Jeg tror nok, det er noget godt. Alt hvad der er i mine er godt. Men har du 12 jern? Jeg fandt din mor. Jeg fandt din mor. Det blev også godt. Hvis nogen var faret vildt, så er det godt, du fandt hende. Kom, jeg venter bare på det her specielt jernsmelter. Hvad så, er du oppe? Nej, jeg er nede i min lille mine. Har du noget jern? Nej. Jeg er ikke 12 endnu. Jeg er kun 11. Det tror jeg ikke på. Jo, det er rigtigt. Jeg skal bare lige smelte det hernede, så har jeg 11. Kan vi bytte lidt jern? Jeg kan lave noget ud af det. Yes, jeg kan lave noget ud af det. Det her deep iron ore, jeg fandt i en mine. Kan du lave ud af det? Prøv du ved, det der metallic craft, kan man så lave sådan noget almindelig slags armor. Nå, sådan noget. Jeg tror, jeg lige laver et svær og sådan noget. Mm. Jeg kan høre vand. Jeg graver mig i retning af vandet. Kom nu, hørelse. Hvor er du henne, dit møgvand? Ah, en endermine. Åh, så lave jeg. Ah, lave jeg. Ikke sjovt. Jeg kan høre lave over. Det er ikke lige meget armor, det jeg giver, men... Okay, det giver OK armor. Jeg har fundet obsidian. Hvis du er interesseret. Til dem, den kan hakke det. Jeg tror ikke, at en safir har hakket det. Jeg tror kun, det er ruby, der kom vand. I found some water, and it was kind of annoying. Stopper vandet, ikke? What the crap? Yep. Jeg kan lide det bedste armor, men det er okay for mig. Må jeg låne lidt? Det var sådan noget armor, jeg startede med. Oh shit. Der er en creeper dernede. En creeper. Ja, der er gået i den. Yes. Yes. Ja.
Det er ikke godt for mig. Skeletter. Er I der? Skeletter. Kukuk. Kukuk, dit lille meget dumme skelet. Skeletter derovre. Der er kun en af dem. Okay, der var en creeper der. Mads. Skal jeg tage start. Ja, ja. Nej, ikke lige nu. Jeg tror godt, jeg kan klare dem. Jeg har fået noget jern. Du kan se, at nu lægger det her. Lægger du? Jeg lægger overhovedet ikke. Jeg har fået noget Farlanders Ruby over, selvfølgelig har jeg ikke fundet. Ja, endelig. Og jeg fik skelethoved. Nice. Et skelet. Kan jeg vide, hvad man skal gøre med det? Man skal hakke det i stykker med sit... en creeper! Du må gerne springe skelettet i luften. Dygtig creeper. Hvordan gør du det der? It's magic. Art's magic, nej. Vil du have Orbital Bushes? Jeg bruger dem ikke til noget. Selvfølgelig er min inventory fuld. Altså, det er en af de ting, jeg synes, der irriterer, hvis nogle her packs, der bare har alt. Ja, skal vi lige meget. Altså, jeg fandt noget til reactor. Reactor eller rotary? Ah, der fandt jeg noget mere til. Det er reactor. Jeg glæder mig til, at vi får nogle hammer, fordi før vi ja. Får hammer, så bliver det meget svært at finde ting. Når man først får hammer, ikke, så bliver det nemt, tro mig. Fordi jeg kover ikke også, det er kun for de sådan øverste layers. Så der er det bedste at rende rundt med en hammer og lede efter det, så finder man det lynhurtigt. Jeg fandt en badwing. Hvor meget jern sagde du havde? Jeg har ikke så meget lige nu. Men det er fordi, jeg har lige fundet 5. Jeg skal altså have meget jern her. Du skal tænke på, hvis du giver mig jern, så kan jeg starte med at lave også vores mere jern. Kan være, jeg kan være selv. Dementer. Okay, nu bruger jeg det her til at lave lava. Fandt du diamanter? Ja. Nice. Okay. Nice. Ja, nice, nice. Og hvis der er nogen, der har nogle ting, de synes, de spiser en... Eller nogle ore, som man bare sådan skal tage, eller sådan noget, så må I gerne skrive det. Ja, eller hvis vi laver nogle fejl. Okay. Det er aldrig nogle fejl, Kenneth. Eller, jeg laver i hvert fald ikke. Nej, de vand røg ned i lava. Kenneth, du spiller jo alle vores diamanter. Jeg fik det mest en. Nej, det betyder, at du ikke er oppe. Jeg har lige fundet, jeg tror, 20 jern eller sådan noget. I found some iron, and it was kinda nice. Okay, det her sapphire kan ikke mine det her. Obsidian. Nej, jeg ved det godt. Svær. Så er det så at lave en diamant her, fordi jeg kan... nej, lav en ruby i stedet for. Jeg har prøvet godt lave en ruby, altså ikke sådan en med de der farlanders. Oh shit, hvad skete der? Okay. Jeg tror ikke, vi har fundet nogle rubies endnu. De her orbital bushes overalt. Der er så mange... Jeg fandt ruby over. Okay. Er det Farlanders mod eller ruby? Thermal... Det er jo det Farlanders, så bare glem det. Det tænder, man bliver med at finde Farlanders. Jeg burde seriøst passe mere på, for lige om der kommer der en eller anden møgenderman og skubber mig i leve. Mere guld. Jeg har fundet mere guld, end jeg længe har fundet. Og jeg tror faktisk, det er faktisk blevet en ret lang episode. Men jeg tror, at mig og Kenneth, vi miner lidt... Er det diamant? Nej, det er ikke diamant. Mig og Kenneth, vi miner lidt mere, og så vender vi tilbage her om næste episode. Så tak for mig alle sammen. Det her, det var en til anden episode af mig og Kenneth, der spiller vores nye serie, som er her på Feed the Beast Horizon. I kan få den for Feed the Beast Launcher. Så er der så meget at sige tak for mig sammen. Min Yoshi og Mini Shadow er ude. Se sådan en gang, folkens. Farvel. Farvel. Ses, folkens.